Vi er i gruppen Kenny, Saima, Davara og Andreas. Og vi har i gruppen trukket, at vi skal snakke om naturlige klimaændringer. Vi vil starte med at snakke om vulkaner. Derefter vil vi snakke lidt om jordskælv. Så vil vi snakke om solen. Og så vil vi snakke om Milankovitchs teori. Et vulkanudbrud opstår, når materiale fra jordens indre, det vil sige flydende stenmasse i form af magma, bliver så let og presser sig så meget på, at det bryder op igennem overfladen og skydes ud som vulkan. Når det kommer igennem overfladen, er det det, man kalder en vulkan. Men hvordan påvirker de klimaet? På trods af deres voldsomt ødelæggende og frygtskabende natur, er vulkaner noget af det mest kreative af alle naturfænomener. Dels kan vulkanudbrud på den korteste tid frembringe store mængder nye landskaber, og dels har de vulkanske processer en meget afgørende indflydelse på jordens miljø, både i atmosfæren, biosfæren og geosfæren. For eksempel kan vi takke aktive vulkaner for sammensætningen af jordens atmosfære og dermed den mest afgørende betingelse for liv på denne klode. Og så vil Kenny fortælle lidt om jordskælv. Et jordskælv opstår, når kontinentalpladerne bevæger sig rundt på jordoverfladen. Kontinentalpladerne støder enten sammen og skubbes op som bjergkæder, ligesom Himalaya-bjergkæden, eller trækkes fra hinanden og danner store flækker, der ofte i disse zoner vulkaner opstår. Dag og nat, sommer og vinter, vind og regn, kort sagt hvert på hele kloden er drevet af solens energirige stråler. Solindstråling på jorden er altså den primære drivkraft bag klimaet. Indstrålingen varierer som følge af jordens rotation om sig selv og solen. Vejret bliver skabt ved, at atmosfæren forsøger at udjævne disse forskelle via fordampning, blæst og nedbør. Uden solindstråling vil jorden være en kold og øde planet på omkring minus 273 grader, hvilket svarer til det absolutte nulpunkt. Solen er så småt begyndt at vise tegn på øget aktivitet. Inden for de seneste 100 år er gennemsnitsaktiviteten, altså middelaktiviteten på solen steget. Det kan have afgørende konsekvenser for blandt andet jordens klima. Som man kan se her på billedet. Mange forskere er enige i, at solen og solens magnetfelt tidligere har haft en indflydelse på jordens klima, men de fleste tager afstand fra at forklare de temperaturstigninger, vi ser i dag med ændringerne i solens aktivitet. I stedet mener de, at det er den stigende mængde af CO2 i atmosfæren, der er skyld i klimaændringerne. Men det er ikke sikkert, at den ene teori udelukker den anden. Måske begge ting årsag til de temperaturstigninger, vi ser i dag. Og nu vil jeg snakke lidt om Milankovitch-teorien. De fleste forskere er enige om, at variationen af jordens bane omkring solen giver udslag i istider og mellemtider. Jorden bevæger sig rundt om solen. Denne bane ændrer sig over fastlagte perioder, en fast cyklus, som var omkring 100.000 år. Der er også andre cykluser med intervaller på henholdsvis 42 og 22.000 år. Disse cykler blev opdaget af Milankovitch, derfor kaldes de Milankovitch-cykler. Disse tre cykler har alle en afgørende indflydelse på klimaet. Effekten ligger i, at disse cykler giver variationer i solindstråling på jorden, som derved giver voldsomme ændringer i klimaet. Milankovitch-cykler skyldes de tre forskellige fænomener: variation i jordens bane omkring solen, jordaksens hældning og jordens omdrejningspunkt. Jorden roterer om sig selv langs en rotationsakse. Denne akse tilter op og ned, og det tager ca. 41.000 år om at skifte fra 22,1 grader til 24,5 grader og tilbage igen. Lige nu er vinklen 24,44 grader og altså tæt på højdepunktet. Forskellen mellem stor og lille vinkel har betydning for forskellen i solindfaldet over året. Hvis vinklen er lille, bliver forskellen mellem sommer og vinter lille, hvilket vil betyde, at det hele året igennem vil være koldt på polerne, og det vil sætte gang i en istid. Er vinklen stor, vil der være stor forskel på solindstrålingen mellem sommer og vinter. Vinteren vil være lang, men solindfaldet om sommeren vil være mere intens og smelte den dannede is, altså en mellemistid. Snurretop-effekten. Præcision overlappende med denne effekt af jordens hældning ændrer jordens rotation sig også i løbet af en periode på 21.700 år ved et fysisk fænomen, der kaldes præcision. Det kan forklares ved, at jorden ikke er en perfekt kugle, men derimod stikker lidt ud ved ækvator. Derfor bliver jordens rotation en anelse uregelmæssig og ender med at slingre frem og tilbage. Denne type bevægelse skyldes altid en udefrakommende kraft, som i dette tilfælde er trækkræfterne fra solen og månen. Det betyder, at nutidens vinterhalvår er kortere end sommerhalvåret på den nordlige halvkugle, omvendt på den sydlige. Om godt 10.500 år vil det være omvendt.
Og jeg vil til sidst snakke om jordens bane omkring solen. Jorden bevæger sig omkring solen i en mere eller mindre fast bane. Denne bane påvirkes af andre himmellegemer i solsystemet. Banen varierer derfor imellem at være nær cykelrund til ekstrem ellipseformet. Gennemløbstiden for denne cyklus er ca. 100.000 år. Forskellen mellem de to yderpunkter ligger imellem solindstrålingen. Når banen er mest ellipseformet, kan der være op til 30% forskel i indstrålingen mellem sommer og vinter. Mens ved en nær cirkelformet bane er der næsten ingen forskel. Lige nu er det sommer på den nordlige halvkugle og vinter på den sydlige halvkugle, når jorden er i banens yderpunkt, er længst væk fra solen. Forskellen i indstråling mellem sommer og vinter er 7%.